Nu vil jeg give en introduktion til, hvordan vores online læringsunivers ser ud for dig som ny bruger. Vi starter med at indtaste brugernavn og adgangskode, som vi har fået. Når vi logger ind på kursussiden, så det første vi ser, det er vores dashboard. Dashboardet leder hen til de kurser, som ens bruger har adgang til. Kursussiden her indeholder altså de kurser, som man har adgang til. Kigger vi på de øverste kurser her, så er det introduktionskurser, som i bund og grund handler om, at man som ny bruger skal lære at bruge vores online læringsunivers. Campfire Intro Course kan vi tage som eksempel. Det her intro course har jeg tidligere enrollet mig til. Nu klikker jeg Resume for at komme ind i kurset igen. Jeg kan se i det her kursus, at jeg er kommet hernede i bunden til opgave 3 ud af 6. Opgave 1, 2 og 4 har jeg løst tidligere. Kigger vi over i venstre siden, der har vi den teori, der skal bruges til at kunne løse opgaven. Kigger vi over i højre side, kan vi først og fremmest se navnet på opgaven, samt hvor mange point den giver. Så kan vi læse opgaveteksten, som i det her tilfælde leder os hen til vores toolbox. Vi er altså ved at lære om det her online-univers, og skal hen og finde et flag i vores toolbox herover. Når vi har fundet flaget, kan vi sætte det ind og submitte, og derved få vores point. Jeg klikker på toolboxen og ser, om jeg kan finde et flag. Hernede i bunden ser jeg flaget. Det kopierer jeg. Går tilbage i min kursusside og indsætter flaget. Når jeg har indsat flaget, kan jeg se hernede, at jeg har fået pointene, og jeg er automatisk hoppet over til opgave 5. Opgave 5 indeholder vores virtuelle hackerlaboratorium. Det vil sige, at i opgave 5, der skal vi starte vores virtuelle hackerlaboratorium, og her bliver vi bedt om at tage stilling til, om vi vil lave et VPN-lab eller et browser-lab. VPN-labbet er for avancerede brugere. Browser-labbet anbefaler vi for nye brugere, så det vælger jeg også her. Når jeg klikker på browser-labbet, så kan jeg se, at den er ved at sætte mit virtuelle hackerlaboratorium op. Det er altså herinde, at vi har lavet et sikkert miljø, som er afkoblet fra det egentlige internet, men som vi kan tilgå via portalen her. Når vi åbner vores virtuelle hackerlaboratorium, så får vi altså vores eget miljø, vores egen maskine, som er forudkonfigureret til at indeholde de sårbarheder eller den opgave, som vi er ved at løse. I det her tilfælde går jeg tilbage til kursussiden og læser min opgave. Have you ever heard about static flags? Go to sanitychecks.fire and see if you can find one. Så jeg kopierer det her link, så går jeg ind i mit virtuelle hackerlaboratorium og åbner browseren. Den her browser, den er altså sat op til at kunne tilgå kun de hjemmesider eller de miljøer, vi ønsker, at man skal have adgang til for at kunne løse sin opgave. Så jeg indsætter linket og kan se herover, der har jeg mit dynamic flag og mit static flag. Og opgaven her var at finde static flag, så det kopierer jeg selvfølgelig og tager med tilbage til kursussiden. Når jeg indsætter mit flag her, submitter, så høster jeg derved de point også. Og nu er jeg kommet til den sidste opgave i det her kursusmodul. I det her kursusmodul, der skal vi ind og give en hurtig feedback på platformen. Jeg klikker herover nede på feedback-knappen og bliver stillet over til en Microsoft Forms, hvor man kan i bund og grund komme med sit umiddelbare indtryk af platformen, for at lære, at det altså er her, at feedback kan skrives. Jeg sender her en tom form og kan se, her er mit flag. Det her flag kopierer jeg, tager med tilbage til kursussiden, indsætter og submitter. Så nu har jeg altså løst alle opgaverne,
Og hvis jeg går tilbage til min kursusside her, så vil jeg altså kunne se et grønt flag, og at der står her completed. Så nu er mit første kursus gennemført. Nu ønsker jeg at gå videre til et af de mere avancerede kurser, og her tager jeg OWASP Top 10 Part 1. Det har jeg tidligere enrollet til, så jeg klikker her på Resume, og nu bliver jeg bedt om at tage stilling til, skal jeg fortsætte i det miljø i hackerlaboratoriet, der er i introkurset, eller skal jeg hoppe over til det nye OWASP-kursus her. Jeg vil gerne over til det nye OWASP-kursus, så nu bliver maskinrummet sat op på en måde, så alle de services, der skal bruges i det her kursus, bliver sat op i det sikre miljø, som det virtuelle hackerlaboratorie har adgang til. Når det er sat op, kommer jeg ind på kursussiden og kan se, at der er 11 opgaver. Hvis jeg klikker på den sidste opgave, det er en oversigt, Course Summary and Key Takeaways, så kan vi her se, hvilke emner, som det her kursus har berørt. Og her kan vi altså se, der er 2 opgaver i Broken Access Control, 2 opgaver i Cryptographic Failures, 2 opgaver i Injection Attacks, 2 opgaver i Insecure Design og 2 opgaver i Security Misconfiguration. Det her er de 5 største trusler, der er vurderet ud fra OWASP. OWASP er en organisation, der med jævne mellemrum går ind og vurderer cybertruslen og hvilke emner, der er de største sårbarheder, som hackerne bruger i dag. Så her er der altså et part 1 kursus. Vi har selvfølgelig også part 2 for de næste 10 emner. Klik ind på vores platform og gør dine egne observationer. Vi glæder os rigtig meget til, at du bliver en del af Campfire Security-familien. Tak fordi du så med.